Hej alle sammen, og velkommen til den her lille sådan mini sådan, ja, hvor vi sådan kigger lidt klar med mig. Her. Så sådan. Men sådan, jeg gider ikke bruge måske der. Og sådan, jeg er så glad for det endelig sådan er sommerferie. Og sådan, ja. Hvor mange derude sådan, har egentlig sådan lyst til sådan at bare have en YouTube-kanal og ikke ved hvordan, så kan man bare skrive ned i kommentaren, så kan jeg bare svare på det. Fuck! Nej, den var ude i fingrene. Så jeg bruger ikke foundation, faktisk. Jeg lægger lige nogle brow gel på, så. Og sådan, så ja, så skal vi lige bare have noget sådan bronzer. Ja. Så blush. Altså det er købt fra normalt, ja. Så bare lige hvis I er i tvivl. Så blender vi det bare ud. Det driller lidt herovre, men så er det bare ude med fingrene. Sådan, ja. Nå, men, ja. Og så må vi lige mascara. Altså sådan, jeg gider ikke lave mere end mascara, så. For helvede. Ej, jeg ramte mig så i øjet. Nå, vi ses. Hej hej. Ja, det skal jeg lige fjerne nu. Jeg laver nok en par 2. Vi ses.